først og fremmest tak, fordi I arrangerer den her demonstration for både palæstinenserne og saharierne. Det har vi meget hårdt brug for, at det bliver sagt. Og jeg vil godt først bruge et ord, jeg er ked af, at vi ikke har på dansk. Det er på amerikansk eller engelsk. Stay human. Der var en italiensk journalist, der skrev en bog, han var i Gaza, og der brugte han netop dette Stay Human som titel på sin bog, et sted, hvor det virkelig kunne være svært at bevare sin menneskelighed, nemlig i Gaza. Og det er præcis den kamp, vi har i øjeblikket i Europa og i Danmark. Hvordan sikrer vi, at vi ikke bare overholder de internationale konventioner, det kan simpelthen være svært nok, men at vi overholder de grundlæggende, ikke engang kan det menneskerettigheder, men menneskelighed. At vi bevarer vores menneskelighed, og at vi slås for alle andres ret til at have lov til at udleve deres menneskelighed. Nu har jeg været beskæftiget med Palæstinasagen siden 72, tror jeg, jeg var der første gang, men jeg har nok blevet frygtelig gammel. Men jeg kan da huske, at jeg hørte om Polisario helt tilbage i 79-80, hvor der var en fra SF's folketingsgruppe, der var var dernede, og der fik jeg jo så beretningerne, og så fik det lidt ind på kortet. Og så er det jo fuldstændig rigtigt, som det lige er blevet sagt, at det har ikke rigtig været noget, der har været oppe, som der er blevet talt om. Men måske opdagede nogen af jer for et par år siden, jeg tror det var i 18, der var der faktisk en dom i den europæiske domstol, altså EU-domstolen, hvor man erklærede, at den handel EU var i gang med at lave i Marokko, om at Vestsaharas fisk, for det var det, det var, kunne blive solgt til EU. Og det måtte de ikke, for det var ikke Marokkos fisk. Nu var der altså komikken i det, var ovenikøbet den dag, hvis I har hørt blandt andet Venstres. Jeg tror, det er Morten Lykkegaard, der siger, at man skal jo ikke give de fattige fisk, man skal give dem en fiskestang. Det kan han jo ret i. Og så kan I forudsætte, at man ikke har taget deres fisk. Altså, fordi så er du lidt noget om det hele. Men faktisk kom den dom, og den var tydelig nok, men der blev den blev ignoreret. Danmark blandt andet stemte for den aftale. Et flertal i Europaparlamentet, naturligvis ikke min gruppe, men vi stemte også ja til den aftale. Og det der har hele tiden knippet med, at få, nu har EU ikke som sådan en udenrigspolitik, det er jo medlemsstaterne, der kører vores udenrigspolitik, men at få vores medlemsstater til at blive aktive og støtte det her. Og mange af tingene, i hvert fald i forhold til Israel og Palæstina, der kunne man, hvis man satte ind, og jeg tror så ikke, at vi skal vente på, at man har alle EU-landene med, men man kan også lave, undskyld mig udtrykket, Coalition of the Willings. Altså det så vi, da Palæstina blev opgraderet til Vatikanstatus. Det var jo et flertal af EU's medlemslande, der så gik med til det. Og vi kunne lave noget tilsvarende også her, så nu går vi altså i gang med for alvor at tage fat om sagen, både med selvfølgelig Palæstina og prøve at holde den for den helt anderledes op, og så også med Vestsahara. Bare lige for, at I skal få nogle tal. Altså, nedrivningen af hjem og huse og også EU-betalte skoler osv. i Palæstina er på det højeste niveau, det har været i flere år. Og det eneste, som vores, også EU, men jo altså også vores medlemslande gør, det er, at de løfter og sænker stemmen lidt efter, hvor groft det er. Men så sker der ikke mere. Og der er faktisk en hel masse midler, legal means, vi har i hånden, som vi faktisk kunne bruge, og hvor vi begynder at flytte rigtig meget. Faktisk har vi i FN i 16 stemt for, at man skulle gennemføre den differentiation-politik, altså adskillelsespolitik, hvor man overhovedet ikke havde med de ulovlige bosættelser at gøre. Og det er altså ikke bare et spørgsmål om at mærke varerne, vi skal ikke have de varer. Det er slet ikke et spørgsmål om bare, at det simpelthen udelukker alt kontakt med alt, hvad der har med de ulovlige bosættelser at gøre. Ikke direkte rettet mod Israel, men det er altså rettet mod det. Så vil der begynde at ske noget, og det er vedtaget med et stort flertal af USA. Det var noget, der sidste Obama noget. Det var at sørge for, at der ikke blev nedlagt veto mod den resolution i december 16 i FN. Tilsvarende er jeg sikker på, hvis der kom en mobilisering også omkring Vestsahara, og ikke bare den, altså ikke der blev tydeligere, for den er ikke tydelig i øjeblikket, så ville vi kunne opnå noget, men under forudsætning, eller en helt afgørende forudsætning er jo, at vi får, medlemslandene i Europa, fordi Europa er en stærk magt her.
Der kommer lidt op og slås med Frankrig. De er ikke de, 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 jeg er glad for at høre, de